Vi er i Galten, hvor vi har en af Danish Agros foderfabrikker, hvor vi laver grisefoder og hønsefoder. Vi bruger WinOpti til at styre 9 fabrikker. Vi har flere linjer på fabrikkerne. Vi har over 4.000 recepter. Vi valgte WinOpti, fordi vi skulle have et program, der var fleksibelt, der kunne styre store datamængder, mange recepter, mange fabrikker, mange forskellige prislister. Og så havde vi behov for at være tæt på dem, der udvikler programmet, og det er vi ved WinOpti. Jamen fordelen er, at det er altafgørende for os at have et program, der kan styre, hvor vi i dag har over 4.000 recepter, en masse næringsstoffer, næringsværdier på fodermilerne. Det vil du ikke kunne gøre, uden at vi havde WinOpti. Samtidig med, så styrer der også hele vores prissætning på vores blandinger. For 1,5 år siden havde vi et ønske om at kunne klimadeklarere vores blandinger, og det udviklede vi sammen med WinOpti i løbet af ganske kort tid. Man skulle vælge WinOpti, hvis man ønsker et system, der er yderst fleksibelt, et system, man kan bygge videre på, et system, hvor du er tæt på dem, der kan være med til at udvikle systemet sammen med dig, og nogen, der også lytter efter de ønsker, du har som kunde.